Det tror jeg, vi prøver lige. Kan du lige sige navnet og tjekke ind, Karsten? Jeg tror, at... Audio Pure. Bag hybenbusken. Take it. Og husk, at mit kan laves om. Så... Palle skal ikke laves om. Kør direkte. 1, 2. 1, 2. Jeg tænker tit på solen, når jeg ser på dig, men nu den gået ned, og du er gået med. Dragen flyver højt og frisk over fjorden, mens jeg venter lidt, hvor du kommer op igen. Han kunne ikke se det hele endnu, at klitterne lægger sig, hvor vi skal gå. Bag hybenbusken gemmer sig et lille træ, der spirer op imod en støvet holdeplads, og det kan tåle næsten alt. Uden at tvivle, uden at tro på noget, det håber ingenting. Han kunne ikke forstå det helt endnu, at selv den største storm kan vi vende ryggen til. Dig igen, med dig igen.